Nous écoutons maintenant le contrepoint 14, Canon per augmentationem in contrario motu, présenté par la radio danoise à Copenhague. Thank you.
Kontrapunkt 14 fra Kunst der Fuge, instrumenteret af Erik Højsgaard, blev spillet af Radiosymfoniorkestret, dirigeret af Axel Velaius. Og det var Danmarks Radios bidrag til EBU-udsendelsen i anledning af 300-året for Johann Sebastian Bachs fødsel.